Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille noget. Ej, det er for sjovt, vi skal spille arena. Jeg har 2131 arena points. Nu tjekker vi lige item shoppen her. Okay. Her kan jeg lige hurtigt se, hvordan... Nå, okay, nej. Vi laver muligvis en locker. Eller jeg laver muligvis en locker. Plus... hvad fanden var det, jeg skulle sige? Locker plus... Fuck, hvor er jeg dum. Locker plus nogle solo games. Bare lige sådan to eller sådan noget. Og så laver jeg muligvis også på et tidspunkt nogle... hvad fanden er det hedder? Jeg lagger lidt, synes jeg. Altså, jeg kører med 24 penge. Men jeg synes stadig, jeg lagger den. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Nå, men jeg laver, ja, jeg tror snart. Ej, jeg fik ikke optaget. Ej, og den anden ejer her af klanen. Og jeg husker lige John Klan nede i beskrivelsen. Mig og ejeren her i klanen, vi... Hvor fanden? Ja, vi den var sgu et, ikke? Nå, mig og ejeren, vi havde spillet det der cup der, hvor man kunne vinde det der skin der i item shoppen. Det må så... videoen kommer jo ud næste dag, og det er søndag i dag. Er det en lille bil lama der? Ej, det er det ikke. Det må være det her, jeg tror, der er en lame. Det er her noget sted. Og det var det ikke. Øvrigt. Så spotter vi bare en lame. Ja, nå, vi skal under til sweaty. Ligesom i balls. Shit. Ja, dårlige jokes. I ved, hvordan det er. Dårlige jokes fra... Hvad er det? Det er også fede. I kan lige skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om... de nye dinosaurer. Jeg synes generelt bare, den er været pis, de her updates. De kan simpelthen ikke finde på noget godt. Jeg synes, at de sidste updates har været rimelig dårlige. Ja, det er, jeg har bare ikke kunne lide den her sæson. Jeg synes, den er lidt dårlig. Update, der har været, det var det her nye tema. Jeg synes, det var rimelig fedt, at vi sådan lidt kommer væk fra alt det der, og så at pump er tilbage, og så det her med, at man nu kan have tre skud i sådan en her makeshift, fordi to skud, ja, også det der med, at de har, gjort den der primal shotgun lidt dårligere. Jeg kan ikke undvære at dø af den. Lige så snart man mødte en, så... Ej, nej, jeg spiller lige skud. Nå, hvor det var. Vi skal bare lige hurtigt have lige et par kills, og så kører vi. Bare lige et kill, og så har vi næste 20 points tilbage. Hvis I gerne vil have en chance, for at komme med i den her klan, så skal I bare join Discord nede i beskrivelsen, og så lige vente til jeg har fået lavet en ansøgning til Fortnite eller CSGO eller hvad fanden det nu er, som vi vil spille, og så
skal I bare ansøge. Og så tænker jeg, at vi laver det sådan, at man skal vente mindst 2 dage. Hvis det så ikke bliver svaret på, så må man gerne skrive til for eksempel mig eller min. Nej, fordi at man skal selvfølgelig ikke sidde og vente i altså 2 uger eller sådan noget for at få svaret på sin ansøgning. Vi vil selvfølgelig gerne have det svaret på hurtigst muligt, så vi kan få nogle flere ind. Men hvis I nu ikke gider at sidde og lave en ansøgning og sidde og være kedelige mennesker, så kan I, og nu siger jeg det bare, det kan I bare, så kan I, join Discord og invite 5 mennesker. Hvis I inviter 5 mennesker, det kan godt blive tjekket, så får I en mulighed for at få et tryout, sådan, når I har tid og har tid, uden at I skal sidde og vente i 30 år, der kommer I et tryout. Så I skal simpelthen bare lige til her tid, så lægger vi os til her tid, og så kan I få et gratis tryout til vores klan. Jeg tror ikke, vi kommer til at lave CSGO tryout, fordi altså, jeg spiller nok mest Fortnite. Jeg har også CSGO herovre. Jeg spiller mest Fortnite, fordi at det var det, jeg vidste. Altså, vi skal finde af. Laseret. Død. Hvad er der, din lille klamme abe? Ej, vi var næsten... Ja. Nu har vi allerede taget den her mic. Så. Det er næsten det værd, ikke? Altså, kom nu. For lille på bidder, så hvorfor ikke? Undskyld, at jeg lige taler så grimt her, men altså, jeg kan simpelthen ikke holde dem. Jeg har mistet en masse af mine... Ej, hvis jeg bare havde gemt, så havde jeg lavet den der pump der. Jeg har brugt en masse æreskud og ingenting. Jeg fik et oh my god. Ej, jeg var tæt på at dø der. I ved, når man har skiftet settings, så skal man lige vende sig til dem. Og jeg har nærmest lige skiftet settings, så jeg skal virkelig vende mig til mine. Hej hej. 41 fall damage, hvad fanden er det? Bare ikke have lov til at heal. Husk det. I skal ikke give jeres fjender lov til at heal.
Oh my, what? Og vi fik da mindst nogle point, ikke? Men hvordan fanden skød den ikke der? Så I det der? Hold da kæft. Nå, vi hopper vejen til det næste game. Nu. Så er vi inde i det næste game. Bum bum. Hvis I gerne vil have en video med vores ejer, vores anden ejer her, forklaringen her, så skriv lige ned i kommentaren, så skal jeg se, om jeg kan få ham med. Er det en lame der? Kan I se den? Den er lige ved floden der. Yes, yes, det er en lame der. Det var en lame, ikke? Nå. Hvis I gerne lige vil have, at jeg skifter settings, ikke? I min video, i nogle af videoerne her, ikke? Så siger jeg altså bare lige til, fordi at jeg vil meget gerne skifte min settings tilbage til dem, jeg plejer at bruge. Hvor jeg bare lige G, fordi jeg vil gerne prøve en masse, hvad hedder det, settings, for at se hvad der er bedst for mig. Og lige nu så bruger jeg G, og jeg synes at det er slet ikke nogen dårlig, men det der, det var rimelig lort. Ja, fuck af med mig. Klamme af. En lille krakkelut, altså. Jamen, altså, hvad tror han? Det er jo ikke gratis kills. Kæmpe for din fucking kills, mate. I stedet for at stå og lege bøsse. Hvis I synes jeg er god, så skriv lige, hvad hedder det, XD. Bare XD. Oh my god. Aimbot altså. Ej, for helvede, så ramte jeg forkert. Jeg kan se ham der. Jeg kan se ham gennem busken, bro. Hvem tror han er? Død med dig. Lille abe, altså. Så kommer han her. Og så prøver jeg at dræbe mig, og så fucking one-pumper jeg ham bare, altså. Nogle gange, så skal folk bare lige lære, at det er ikke dem, der fucking ejer hele pissen her. Der er også andre fucking gode spillere her. You're not alone in the world. Så shut the fuck up.
står vi bare lige og fisker. Åh, lækkert. Det er faktisk lige hvad jeg bruger på nogle skud. Gik han ikke lige? Nå. Vi gør lige så hurtigt sådan her. Jeg skal bare lige hurtigt. Det er bare lige Discord her, ikke? I ved, hvordan det er. Så er vi tilbage. Nå. Det var ærgerligt, ikke? Ej, mand. Ej, men ej, jeg er blevet bedre siden sidst, ikke? Og vi nu er, ja, vi får lige stille og roligt points, ikke? Jeg laver snart en ny account, ikke? Hvor at vi går ind i champ, hvor vi prøver at komme ind i Contender League. Eller bare 1-2 points, ikke? Nå, jeg tror det er alt for den her video. Tak fordi I så med. Husk like, subscribe, og så ses vi i næste video. Hey, hey. Oh, yeah.